Og så er det 5. dag, så er det fugl og fisk. Fugle og fisk. Det er nemt nok. Kender du ikke, hvordan du tegner en almindelig fugl? Det er sgu det nemmeste. Good guy. Vil du det ikke? Bare prøv at se, om du kan tegne en fugl. Nå, jeg synes, jeg kunne gøre det sammen godt. Ej, det er faktisk okay. Hvad er det for en fugl? En Ej, det er faktisk okay. Og så langt næb, skynd dig. Så, Sådan der. Og så nedenunder 5. dag. du skal også tegne en gråspurv. Dag. Fugle og fisk. Vi mangler vel ikke særlig meget. Har I lavet det der Big Bang? Vi mangler, ja. Så vi mangler bare at lave de sidste 2 dage. Okay, skal jeg bare viste ud nu? Ja. Fuck, det blev vildt. Og ikke Gud. Du tror en ind i midten, så kan du godt sætte en Det gris. er meget nemmere. Hvad? Giv mig den så. Er det så ikke så? Og så... Nu kan du bare tage. Nej, du behøver ikke en kroppen på den. Jo, du kan bare sådan. Du kan bare lige tage sådan en hale. Ja, sådan der bænker. Sådan der. Så det ligner med en tynde, der ligger på sådan noget træ. Jeg synes nok også lige tegne nogle flere dyr. Det er sgu lige meget. Du kan også tegne en hjort, hvis du Tegn bare en fugl eller en fisk mere eller sådan. Ja, Nej, fordi det er bare tegne nogle dyr. Bare tegn nogle dyr. Bare tegne en En abe. hest måske. En abe. Jeg prøver at tegne. De er jo mennesker. Det er sådan, at man største sjette. Jo, men det der Nej, 2 tiger. Slet to det der. teer. Nej, GG. Det er fint. Bare kør. Prøv at se det der. Dyr og mennesker. Har I fået skrevet noget? Den er altså virkelig flot, den der. Sådan der. Og så bare tegne en jord. Når du slet det der, så tegne en jord. Den er helt Så få Gud væk. Gud væk. Skrid Gud. Gud fuck af. Og så tegne. Du er en god gang. Ja, det så faktisk godt ud. Og så er det noget med, at han hviler på sit værk, eller sådan noget. Bare læg. Tag en Gud, der ligger sådan her. Ja, det kan man sikkert ikke. Er det ikke fint? For jeg glæder mig til at se. Skal vi tegne Nu skal du tegne en Gud, der ligger. Så kan du tegne en sådan her. Tegn ud, der ligger. Bare tegne en, der ligger ovenpå. Så kan jeg bare viste ud. Nej, Nej, bare du skal tegne tegne en, en, han der skal ligger ligge ovenpå. ovenpå. Det kan jeg sgu da ikke. 7. dag, Gud hviler. Kan han ikke bare stå sådan her? Jo, Det har jeg i hvert fald læst. Nej, han skal sgu da ligge ned. Ellers så sover, så ligger han, så... slet det der, GG. For fuck's sake, GG. GG. Ja, er det ikke fint? Jo, det er okay. Og så skriv ned under. 7. dag, Gud hviler på sit værk. Gud hviler på sit værk. Det er fandme op ad bakken. Ja, for helvede. For helvede, good guy. Nu stopper du fandme, du gør. Gud virler på sit værk. Hvad? Gud virler på sit værk. Det er sgu da også med H. Hviler. H-V-I. Nå, sådan. Nej, GG. Det ødelægger det fuldstændig.
Og nu kæft nu. Så Længere ned. længere ned. Der. Skal jeg skrive Mikkel eller good guy? Mikkel. Mikkel. Nej. Jeres eget navn. Kan du ikke lige lave det der O lidt mere til et O? Okay. Mikkel, Niklas, Æg, Emil. Æg.